Nu der på med Søren Carlsen. I aften mødes statsminister Lars Løkke Rasmussen med EU's øvrige statschefer i Bruxelles for at skrive under på den såkaldte Europakt. Pakten skal vise vejen ud af krisen for Europas økonomi og styrke vores konkurrenceevne, og det lyder jo ganske tilforladeligt. Men pakten er en alvorlig trussel mod dansk selvbestemmelse. Den forpligter os nemlig til at føre en nedskæringspolitik, hvor vi må fjerne efterlønnen, sænke lønningerne for offentligt ansatte, og i det hele taget lade EU bestemme, hvordan vi styrer dansk økonomi, lyder advarslerne. Hvad skal vi tro? at vi i gang med at overdrage nøglerne til fin finansministeriet til embedsmænd i Bruxelles, eller sikrer vi bare Danmark en sund økonomisk fremtid? Det er diskussionen i p debat i dag. Og her i studiet er Jens Peter Bunde, gennem næsten 30 år, et kritisk medlem af EU-parlamentet, og i dag redaktør af netleksikonet EU-ABC. Velkommen til dig. Tak. Og med for vores studie Odense en blødende EU-tilhænger, Erik Bohl, som er formand for Europabevægelsen. Velkommen til dig også. Tak. Jeg hedder Søren Carlsen. Jens Peter Bunde, når Danmark skriver under på den her europagt, så har vi forpligtet os til, til evig tid at føre en borgerlig nedskæringspolitik, mener du. Hvorfor det? Jeg ja, først vil jeg gerne sige, at der er brug for økonomisk styring. Man kan ikke have fælles penge, uden også at have en fælles økonomisk styring. Og det har man i og det, har man ikke i dag. Man har renteforskellen mellem 3 og 12 procent på de samme penge, og det kan man selvfølgelig ikke have. Så der er brug for en økonomisk styring. Når det er sagt, så er der forskellige former for økonomisk styring, du kan lave. Du kan lave en sparepolitik, en nedskæringspolitik, og det er den, der ligesom bliver traktatfæstet med overpakten og med de øvrige instrumenter der i Lissabon-traktaten. Ja, og så mener... kan du lave en mere aktiv økonomisk politik. Og hvis du nu tager, hvad er det Ja, der, for? Mener du, der mener du, at den her pagt den betyder, at EU kan komme efter os og fx tvinge os til at fjerne efterlønnen eller skære i de offentlige ansattes lønninger ikke på den måde, at EU vil beslutte, nu skal Danmark afskaffe efterløn, men på den måde, at, at EU ved beslutte, har allerede besluttet, at underskuddet må højst være så stort, og så må I inden for, for at de rammer skære selv i folkepension, efterløn, social sikringsydelser og hvad det er. Og når for, finansministeren siger, at han ikke skal ned og diskutere førtidspension i EU, så forstår jeg ikke, hvorfor han skriver under på en, en pagt nu, hvor der står førtidspension, folkepension, Øh, social de sikring offentlige ansatte, løn, efterlønninger, skatter. Det er jo de ting, som ikke har været med indtil nu i EU, som nu kommer på bordet i øh, fru Merkels torturkammer, vil jeg kalde det hvor hun får torturinstrumenterne mod, mod fattigrøvene. Kommer ja. det så til at ramme Danmark? Nej, ikke i denne omværkning. Det, fordi... det kan vi alle sammen komme ind på, det her Jens Peter Nu vil jeg godt lige give ordet til, til Erik bol Erik Bohl er statsminister, Lars Løkke Rasmussen på vej til Bruxelles for at overdrage nøglerne til finansministeriet til EU. Nej, på ingen måde. Det er jo slet ikke det, det handler om. Lad mig først sige, at jeg synes, det er en god dag for Danmark, og det er en god dag for Europa, hvis det lykkes at blive enige om, om europakten. Danmark har en interesse, en helt grundlæggende interesse i, at der er styr på økonomien, ikke bare hjemme, men også ude i Europa. Det er 70 procent af dansk eksport, der går til eurolandene, så vi har en helt grundlæggende interesse i, at der er stabilitet i hele euroområdet. Det, der ligger i pakken, det er, at man er enige om nogle år, formål. Styrkelse af europæisk konkurrenceevne, mere og bedre beskæftigelse, balance på de offentlige budgetter og finansiel stabilitet. Og det er jo overordnet mål, som jeg tror 90% procent af den danske befolkning, og også det politiske miljø, deler. Det er men simpelthen hvad, udtryk for sund hvad økonomisk siger du, politik. Siger, hvad siger du til pengene om, at det især er en nedskæringspolitik, man lægger op til? Nej, altså afskaffelse af efterlønnen, sænke de offentlige ansattes øh, løn, sænk skatten osv. Nej, det ligger der ikke i det, og ellers ville SF jo jo heller aldrig nogensinde have sagt ja tak til det her, og det har fagbevægelsen også gjort. Ellers havde man jo ikke accepteret det, hvis det var udtryk for, at der blev defineret en specifik borgerlig, liberal økonomisk politik. Det, der taler om, det er de fire mål, som jeg refererede før, og så har man sådan en værktøjskasse til at opfylde målene. Og der kan de enkelte lande selv gribe den værktøjskasse, vil man satse på bedre uddannelse, længere uddannelse til de unge, øh, vil man gå ind med arbejdsmarkedsreformer, vil man afskaffe en efterløn, det er også en mulighed, at se på lønreguleringen. Det er jo nøjagtigt det samme, vi gør i dansk politik. Der har regeringen jo spillet ud med, at vi skal afskaffe efterløn, oppositionen siger, at vi skal arbejde noget mere. Så Jens men, Peter Bolle, det er ja. de sædvanlige spøgelser, som du trækker frem af stallen her. Du er ikke uenig i målet om, at vi skal føre en sund økonomisk politik, som pakken lægger op til. Nej, jeg er faktisk personligt du... enig i, at man skal, man skal spare, man skal spare, man skal sætte tæring efter næring. Men, det er den men enige... der er ikke nogen, der kommer det... efter os og tvinger os til noget som helst? Tvangen den ligger i selve traktaten. Hvis man overskrider budgetloftet, så bliver man udsat for en tvang. Men øh, det gjorde Tyskland, og så satte man jo i praksis sanktionsbestemmelserne ud af kraft. Det her det er så et nyt forsøg på at få lavet et torturkammer, hvor Grækenland, Spanien, øh, Irland, Portugal kan blive tvunget til at skære ned. Og de skærer ned i et sådan omfang, så regeringen ikke kan holde til det. I sidste uge sagde at øh, det vil ske, at regeringen vil falde. Ja, den første er allerede faldet. Uh, det, er den, det er den i Portugal. Fordi den nedskæringspolitik kan aldrig og bør aldrig stå alene. Man bør have det andet. Det andet ben i den økonomiske politik, som er at arbejde sig ud af en krise. Altså, bare Grekerne får ikke løst nogle økonomiske problemer, vil bare skære ned. De skal jo lave noget mere, sælge nogle produkter, som vi andre køber, sådan så de kan blive lidt rigere af det. Den men... nedskæringspolitik, som, som ligger i, i pakten, det er en meget ensidig borgerlig politik, vendt mod tager i hele men, Europa, men jeg skal bare forstår... og det er ikke en, en, en sund måde at lave økonomisk politik på. Jeg skal bare forstå det, det her ikke til rigtigt, at virke. Jens Peter Bunde, fordi, mm -hmm. altså det, du mener det primært er de lande med store økonomiske... Ja. Og Danmark og Danmark indtil i dag, altså i dag, hvor finansministeren blev afsløret i en regnefejl på 43 milliarder, var vi selv kandidater til tvang fra EU, fra traktatbestemmelserne. Men nu er vi med den nye regnefejl på 40 milliarder, så har vi plads til selv at bestemme. Jeg skal bare forstå, Jens Peter hvis jeg lige må afbryde. I pakten står der, at landene selv kan vælge, hvad de konkret vil gøre for at, ja, for men at, der at står føre også... en sund økonomisk politik. Hvis jeg lige, hvis jeg lige ja. må... Øh, øh, altså, vi forpligter os overordnet til at redegøre for, hvordan vi vil føre en sund økonomisk politik. Vi er ikke forpligtet til at fjerne efterlønnen. Vi kan også vælge andre måder at få styr på økonomien. Ja, men på. der er mange konkrete ting. Altså, om lønudviklingen, der står det, at den skal følge produktivitetsudviklingen. Du må ikke have lønstigninger, der går ud over den stigende produktivitet. Det er derfor, man, man kalder det også en konkurrenceevne øh, pagt. Om øh, de sociale sikringsydelser, der står det, at... Men det er bare sund fornuft, Jesper Bunde. Ja, det er vedtaget i Danmark. Altså, det er alle de ting, der står, der står nævnt, er i Danmark, er vedtaget i Danmark. Og med de tal, som finansministeren nu er kommet med, så er der ikke nogen umiddelbar tvang for Danmark. Men uden de tal, så var der en tvang for Danmark til enten at afskaffe efterlønnen og udsætte folkepensionen eller et af de andre instrumenter, som de peger på. Men det der er på balanceproblemet i EU, og det der gør, at det her det er er en dårlig pagt, det er jo, at der er tre lande i EU, som har overskud. Det er Tyskland, Nederlandene og Holland. Så er der 24 lande, som har underskud. Det er resten. Og det, man gør, det er at tvinge de 24 lande til at skære ned, i stedet for at presse de tre lande til at sætte mere gang i økonomien. Og det absurde er jo, at de 27 lande under et, vi har ingen balanceproblemer med den i verden. Vi har ikke et stort underskud på betalingsbalancen, som gør, at vi som union skal holde igen. Vi kunne udmærkes sæt gang i hjulene, som det hedder, og dermed også hjælpe verdensøkonomien. Hvad vi gør nu med fru Merkels torturkammer, hvis det bliver til noget, det kan også være torturen bare at, at tænke til den tyske forbundsdag, så det så de godkender den. Ja. Men godkender vi det her koncept, så går det jo ud over hele verdenshandlen. Så vil, så vil Europa som det sådan kan jo kan vi jo måske vende tilbage til. Det er svært at lige nu. En... hvis vi lige skal prøve at holde den danske vinkel her, Erik Bol. Ja. Så længe vi er den gode dreng i klassen, som hmm. fører en forholdsvis sund, fornuftig økonomisk politik, som EU er glade for. Så er der ikke nogen, der kommer efter os og kræver noget som helst. Men hvis vi begynder at, at, at bevæge os i en anden retning, så kan de godt komme efter os og lægge krav om, at vi skal fjerne efterløn for eksempel. Hvad siger du til det? Nej, det, det kan de ikke, og jeg tror, det er meget vigtigt at holde fast i realiteterne i den her diskussion, uden altså, at, så vi ikke kører ud af et sidespor. Det der er realiteten, det er, at vi kan køre den økonomiske politik i Danmark, vi ønsker, at vi kan lave den finanslov, vi ønsker i Danmark, og øvrigt så er euroforbeholdet også fuldstændig uantastet. Det er rigtigt, at der ligger et oplæg i fra i forbindelse med Europagten, om at lønudviklingen skal være overensstemmelse med produktivitetsudviklingen, men det er jo noget, som vi har været enige om i dansk politik gennem flere årtier, så det er jo ikke noget, der, der er jo ikke noget nyt i det her. Jeg tror også, at vi, det er vigtigt at holde fast i, at vi har en grundlæggende interesse i at økonomierne i Europa ikke kører sporet. De har lidt over evne i for eksempel Grækenland i Portugal, i Irland, der har de ført en uansvarlig økonomisk politik, og det kunne man sige i gamle dage, det er deres eget problem. Mm. Det kan vi ikke sige i dag, fordi økonomierne hænger sammen, og det rammer også dansk økonomi, det skaber også utryghed omkring vores økonomiske situation, når de opfører sig uansvarligt i nogle af de andre europæiske lande. Og derfor er der simpelthen et grundlæggende behov for, at vi får styr også på de andre landes økonomi. Men, var det ikke det er bedre den, at få styr på her. Tyskland og Holland og... Belgien, overskudslandene, for dem til at lave noget mere, frem for at skære ned alle andre steder. Det er det en, en meget ensidig økonomisk politik det minder alt for meget om om Chicago-skolens og freidmandrængernes at ja, det, det, uh, det, det, det det her det, det holder at... jo ikke, der er også mulighed for at føre proaktiv politik med det oplæg der ligger her det er jo også baggrund for hvad danne står det så ikke det står der jo ikke i teksten der ja til det. det der står i teksten det er at det er, det er folkepension det er førtidspension det er efterløn det er de sociale Nej. sikringsydelser det er det man skal have fat i det er jo, de offentlige nu... de offentlige ansatte skal have en lønudvikling ja. som ikke Uh, ja, som i hvert fald ikke er lønførende, de skal, ja. de skal holdes tilbage, og det ja. har vi også implementeret nu med... Jeg går, med ja, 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 ja med, vi står med et grundlæggende problem i Europa, det tror jeg, det skal vi have med ind mm. i diskussionen her, for det er jo simpelthen baggrunden for, at vi sidder her og diskuterer de her ting, og det er baggrunden for, at statsregeringscheferne mødes i dag og i morgen og diskuterer europakt. Vi bliver ældre og ældre i Europa, mm. og, men, og der men, er flere og flere ældre, mm. som færre og færre unge skal, skal tage sig af. Mm. I dag er der, er der tre på arbejdsmarkedet til at tage sig af, tre udenfor, mm om nogle få år, så skal de tre på arbejdsmarkedet tage sig fire uden for arbejdsmarkedet. Mm. Det kan ikke blive ved med at gå. Derfor er vi enten nødt til at arbejde mere, eller også så er vi nødt til at stramme lige ind. Det er realiteten i dansk politik. Jamen, og det, det er jeg enig i. Det enig, men skal det besluttes politik, det kan vi ikke snakke bort fra. Skal det besluttes i EU? Lad os lige prøve at se på det. Her, vi skal, på på den politiske her. i Europa, ja, det bliver ja. vi simpelthen nødt til. Landene kan ikke køre jul, som de har gjort i alt for høj grad hittil. Det problem, jeg har med åbneparken, det er, den ikke er forpligtende nok. At det er er godt, det en kan vi vende tilbage til det her med, om den er forpligtende nok. Hvis vi lige skal se på det hjemlige politiske spil, så har statsministeren altså, garanteret, at europakten ikke betyder suverænitetsafgivelse og ikke er i strid med Danmarks euroforbehold. Og de løfter har Socialdemokraterne og SF altså valgt at stole på. Hør her, hvad SF's EU-ordfører Pia Olsen Dyr sagde forleden i Deadline. Jamen det kan jeg jo netop, fordi vi har forhandlet med regeringen, og i virkeligheden har vi også presset på i forhold til, hvor Europa skulle bevæge sig hen. Det har vi gjort siden sommer sidste år, hvor den her diskussion startede. Vi har sagt, at vi vil ikke acceptere under nogen omstændigheder, at man fra EU's side kan bestemme over den danske finanslov. Vi må heller ikke blande sig i arbejdsmarkedsforhold, løndannelse, det er op til arbejdsmarkedets Og vi vil heller ikke have, at de skal blande sig i pensionsalder og efterløn. Det har vi fået garantier for. Så Jens Peter Bunde, hvis der nogensinde har været et tysk ønske om at presse en bestemt økonomisk politik ned over resten af EU, så er det skrevet ud af forslaget, siger Pia Olsen Dyr her. Hvad siger du til det? Jeg siger, normalt, at normalt, når man får en garanti, så får man den af sælgeren. Og hvem er ja, sælgeren der, i det her tilfælde? Og man får den ikke af køberen. Altså her er det jo finansministeren, der afgiver en garanti for, hvad fru Merkel vil med med sin pagt finansministeren afgiver så en garanti, som er stik modsat indholdet i, i selve pakten. Så den garanti, den er det ikke ret meget værd. Nej, det svarer til en garanti fra en brugtvognsforhandler, der siger, at bilen kan køre, men den kan altså kun køre baglæns. Der er kun bakgear i den. Og det er jo det, der er problemet, at den her pagt går ind for nedskæringer, nedskæringer, sparelinjer, og der er ikke noget med at arbejde sig ud af krisen. Det det element er alt for ja, svagt i den ja, Hvis man helt aktuelt skal tage forsiden af Jyllandsposten i dag, så kritiserer statsminister Lars Løkke Rasmussen S og SF's økonomiske plan for løsning for ikke at leve op til Europagtens målsætninger. Vi har altså en statsminister her, der siger, at Europagten betyder, at vi ikke kan længere kan føre en økonomisk politik, som S og SF gerne vil. Hvad siger du til det? Ja, det ser jeg som en del af det indrigspolitiske spil, og i lyset af den kendskærning, at vi skal til et folketingsvalg inden for for syv måneder. Det, der det er afgørende, det er, at man, som statsministeren sagde forleden, det er, at man kan føre socialdemokratisk politik, og man kan føre borgerlig politik med den her europagt. I øvrigt skal man også holde sig for øje, at den diskussion, vi har her i studiet i øjeblikket, det er også en diskussion, man har ude i Europa, og de lægger jo lige så meget vægt på i Frankrig og i Spanien og i Irland, på at de kan føre deres egen økonomiske politik, indrette deres arbejdsmarked, som de gerne vil. Der er simpelthen ikke grundlag i Europa for, at harmonisere politikerne på de områder, og derfor er diskussionen om ensretning ja. rent gas. Men har men, men statsministeren, ikke... statsministeren ikke taget SRSF ved læsen, hvis han først siger, at det her det betyder ikke? at vi ikke selv kan bestemme, hvilken for en økonomisk politik vi vil føre. Og bagefter kommer og siger, når pakken er vedtaget, at nu må SRSF så er i gang med at føre en anden politik. Jeg synes måske ikke selv, det er så, så, så klogt, fordi jeg synes, man skulle glædes over at kreditere i SF, for at de har påtaget sig et ansvar i den aktuelle situation. Jeg synes, det er meget glædeligt, at både SF og også fagbevægelsen bakker op bag Europakken, og det dementerer jo også det, Jens Peter Bunde siger om, at det her det skulle være opskriften på borgerlig liberal politik. Men bortset fra det, så er det jo, handler det jo om politik, og der er statsministeren jo i sin fulde ret til nu at gå ind og, og slås mm. på den politiske Bane, Så det er et rent indrigspolitisk spil, det er. Rent spil, der. Det er det Hvad siger vi? du, Jens Peter Bunde, ganske kort? Altså, jeg siger, der foreligger jo en beslutning fra det nye torturkammer, eller hvad man nu vil kalde det. Og det var Portugal, der fik besked på, at de skulle skære yderligere i forhold til alle de nedskæringer, de havde lavet. Og resultatet, det kender vi i dag. Den portugisiske socialdemokratiske statsminister går af, fordi flertallet i hans parlament ikke vil være med på den sparkurs, og det viser, at det her ikke er en holdbar løsning på euroens svære problemer. Godt, så bliver det det sidste ord i den her runde. EU's stats- og regeringschefer mødes i aften, og her vil den danske statsminister tilslutte sig Europakten, der skal styrke EU's konkurrenceevne. Men kritikere mener, at det betyder, at vi nu må danse efter EU's økonomiske politik, og blandt andet blive tvunget til at afskaffe efterlønnen, sænke skatterne og lønningerne for offentligt ansatte. Og til at tage den diskussion i PET-debat i dag er Jens Peter Bunde, tidligere medlem af EU-parlamentet for Junibevægelsen, og med fra Odense Erik Bol formand for Europabevægelsen. Og Erik Bol, når vi nu diskuterer om, e om europakten giver EU alt for stor indflydelse på dansk politik, så mener du i virkeligheden, at pakten ikke er vidtgående nok. Du vil gerne have, at endnu mere af vores økonomiske politik bliver bestemt fra Bruxelles. Hvorfor det? Nej, sådan vil jeg bestemt ikke udtrykke det. Jeg vil gerne have, at vi i fællesskab med de andre lande, der er med i, i, i europakten, at vi der definerer nogle retningslinjer for koordinering af den økonomiske politik. Og det er fuldstændig rigtigt, at min frygt er, at det her det er for slapt. Jeg havde gerne set, at det var langt mere forpligtende, og jeg havde gerne set, at projektet var forankret i EU-institutionerne, og det er ikke, som det tilfælde i dag er. Fordi det vil give en større grad af forpligtelse, og det vil også give en større grad af gennemskuelighed. Så vil vi også få Europaparlamentet ind i en stærkere mm. rolle, og Europaparlamentet er, præget af, det er jo den institution, der er præget af størst åbenhed og stærkest demokratisk gennemslag. Så det havde været en fordel. Så Jens Peter Bunde, du skal ikke være bange for den her europagt. I virkeligheden vil det være godt for Danmark, hvis EU bestemte endnu mere, eller vi bestemte endnu mere i samarbejde med EU omkring den økonomiske politik? Ja, især hvis det ville være åbent og demokratisk. Altså, vi har jo lige fået anskuelsesundervisning i, hvordan beslutninger bliver taget. Statsministeren fik sit forhandlingsmandat i går i Folketinget, uden der har været debat i Danmark. Men det, han skal ned og forhandle, det blev altså vedtaget for 14 dage siden. For 14 dage siden vedtog man denne pagt. Så det han nu skal ned og gøre, det er alene at give Danmarks medlemskab i pakten. Og hvordan har pakten så været diskuteret offentligt? Næh. Den, har Den har været diskuteret af embedsmænd og minister bag lukkede døre. Det er dem, der sidder nu og diskuterer folkepension, efterløn, social sikring, de mest følsomme områder i alle øh, samfund. De afgøres nu af embedsmænd og minister bag lukkede døre. Og det er ikke en måde at lave økonomisk politik på. Det skal være sådan, at man kan gå til valg. Og så kan man få et nyt hold ind og lave en ny politik. Så kan man afskaffe en sparekurs og få en arbejdskurs, eller afskaffe en arbejdskurs og, og få en sparekurs. Det skal være vælgerne i hvert land. Så Jens det, at den... man kan sige, at den her debat, den er i virkeligheden, den illustrerer meget godt, at mens vi andre, vi diskuterer Libyen og ulykken i jordskælvet i Japan, så er man i EU i gang med at lægge rammerne for en ny økonomisk politik, uden at vi har en debat om det i Danmark. Ja, og uden Hvad siger at... du til det, ikke Bolle? Jo, men jeg så der gerne mere debat i Danmark. Jeg så der gerne en stærkere demokratisering af hele håndtingen af Europaspørgsmålet i Danmark og for så vidt også i EU med en styrket rolle for Europaparlamentet i det europæiske samarbejde. At hjemme kunne man forestille sig indførelsen af en europaminister. Men når det er sagt, så har vi jo repræsentative demokratier i de forskellige medlemslande, og der har været debat også i, i Folketinget om de her spørgsmål, og Europabevægelsen bidrager øvrigt aktivt til den her debat ude omkring i forsamlingshuse og på gader og stræder. Så vi skal være på, at vi ikke billedet alt for mørkt op, men jeg deler der ønsket, som Jens Peter Bunde præsenterer, om vi skal have mere demokrati, og vi skal have mere åbenhed omkring de spørgsmål. Ja, man kunne her. også sige først mere demokrati, og bagefter mere økonomisk integration. Ja, nu er EU er vel nok det mest demokratiske internationale samarbejde, kloden overhovedet har set, så vi skal passe lidt på, at vi ikke præsenterer de alt for, for mørke farver. Det er jo demokratiske lande, det er jo demokratisk valgte regeringer, som sidder omkring forhandlingsbordet. Det er jo kendskærningen. Så, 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 vi skal passe lidt på, at vi ikke tegner billedet alt for, for skævt op. Men yderligere demokratisering og åbenhed, hvor det er muligt, øh, helt sikkert. Men Forhandlingerne med Europakten må ikke vente, fordi det er helt afgørende i lyset af den krise, vi står i, at politikerne nu tager ansvaret på sig, og det er jo det, de gør med Europakten. Godt, vi skal til at runde af, men her til sidst, Jens Peter Bunde, Danmark er jo ikke med i Euroen, og nu går vi så med i Europakten. Mener du, at vi i virkeligheden burde have haft en folkeafstemning, før vi tog det her skridt? Ja, jeg mener, et, et, et skridt om at diskutere og beskæftige sig med folkepension, med social sikring med efterløn, de, de kerneydelserne i Folkestyret, det kan kun ske efter en ordentlig offentlig debat og efterfuldt af en folkeafstemning, hvor det er vælgerne, der bliver spurgt. Der er du så enig med Dansk Folkeparti's Christian Thulsen Dahl, som mener, at det her det handler om at luske euroen ind af bagdøren. Hør engang, hvad han siger her. Jeg synes, det er uærligt. Hvis man vil have os med ind i euroen, så skal man lave en folkeafstemning og spørge befolkningen om det. Det her, det er at forsøge at luske euroen ind. Ja, Erik Boel, en gang fik vi at vide af Slytter, at unionen var stendød. Mm. Og få år efter, så var den en realitet. Og her er så et eksempel på, at politikerne igen sniger noget ind ad bagdøren, som vi ikke er forberedt på. Hvad siger du til det? Ja, altså, der er alt for mange, der ser spøgelser i den danske europadebat. Gennem alle årene, der har EU-modstanderne hævdet, at nu forsvandt folkepensionen. Øhm, det, den, den, holder ikke. det, der er tale om her, det er, at man tager et lille skridt i den rigtige retning, men det er jo en ganske uforpligtende samarbejde, der lægges op til. Det er ikke en juridisk bindende traktat, der er tale om, og derfor skal vi heller ikke have nogen folkeafstemning. Det, vi skal ud og stemme om, og forhåbentlig inden alt for længe, det er dansk helt og fuldt medlemskab af euroen, og det kan kun gå for langsomt. Jens Peter Bunde, er vi ved at få euroen ind ad bagdøren her? at på et tidspunkt, så er vi så fedtet ind i de her ting, så vi kan ikke komme ud af det igen. Altså, altså det her er selvfølgelig et skridt i retning af at få kronen afskaffet og erstattet med, med euro. Men det er også et skridt i retning af at flytte den økonomiske politik fra vælgerne i Danmark, og så til embedsmænd, ministre, store virksomheder, som kan mødes bag lukkede døre og lave deres deals. Det her er en øh, borgerlig form for økonomisk politik, som øh, selv de fleste borgerlige vil være imod, hvis de skulle tage stilling til, til indholdet, fordi det er en politik, som kun går på et ben og sparer og sparer og sparer, i stedet for at prøve at arbejde sig ud af, af krisen. Det her, det er et indgreb, der skal sikre de tyske banker, det er jo dem, der har lånt pengene ud til Grækenland, Portugal, Spanien, Irland, og så skal det betales af, af de andre eller i de andre lande skal i hvert fald være med til at betale Jens, Peter, det. Så det er, ikke en sund, det er ikke en sund form for økonomisk okay. politik. Så lige til, lige til Så... Erik, jeg har aldrig sagt, at folkepensionen vil forsvinde, men det, der sker nu, det er, at folkepensionen vil forsvinde. For nogen, men ikke for... For ja, alle. du, har rob, du Så rob, får du det sidste år. Du har råbt, kom, at ulven kommer alt, alt for mange gange. Kendskæring er her, at man kan føre socialdemokratisk politik, socialistisk politik, man kan føre borgerlig politik med Europapakten Der er ikke nogen bindinger på os i den retning. Godt, vi må se, hvem er jer der får ret. Tak fordi I kom her og tog debatten. Tak til Erik Bol, formand for Europabevægelsen, og til Jens Peter Bunde, tidligere medlem af EU-parlamentet. Hvad mener du? Skal vi knytte vores økonomiske politik endnu tættere til EU? Det kan du blande dig i på vores Facebook-side eller sende os en mail på vores hjemmeside, drdk-p1-debat. Jeg hedder Søren Carlsen. Og P1-debatten er tilbage i morgen 12.20 på P1 og 17.30 her på DR2. Om lidt The Daily Show, hvor John Stewart naturligvis vender krigen i Libyen og bagefter dokumentar. Om